Dorte Steffensen, og jeg er netstuderende på Aabenraa Pædagogseminarium. Og jeg har valgt at fortælle lidt om Downs syndrom. Og det har jeg gjort, fordi jeg har været i praktik på et værksted for udviklingshæmmede, hvor der var folk med Downs syndrom. Derfor så mener jeg, at det er vigtigt, at vi ved lidt om, hvad Downs syndrom er. Jeg synes, det er rigtig, rigtig spændende mennesker at arbejde med. Altid glade og rare, for det meste. Og jeg vil starte med at forklare, hvad Downs syndrom er. Downs syndrom er det at være udviklingshæmmet, og det vil sige, at mennesker har svært ved at tilegne sig viden, frem for hvis ikke man er udviklingshæmmet. Downs syndrom skyldes en kromosomfejl på kromosom 21, og det vil sige, at folk med Downs syndrom de har 47 kromosomer, modsat almindelige mennesker, de har kun 46 kromosomer. Og Downs syndrom kan deles op i 3. Det første det er trisomi 21, så er der translokation, og så er der mosaik. Den første, trisomi 21, det er den form for kromosomfejl, de fleste med Downs syndrom har, og det er cirka 94%. Og det skyldes et ekstra kromosom. Og risikoen for at få et barn med kromosom 21, det er fra før man er 35 år, ligger den cirka på 0,05%. Og fra man er cirka 37 år, så stiger risikoen til 0,5%. Og ved 40 år 1%, og ved 45 år 5%. Og efterfølgende stiger den så. Og desuden så stiger risikoen, hvis man i forvejen har et eller flere børn med Downs syndrom, trisomi 21, eller hvis man har aborteret et eller flere foster, der bar trisomi 21. Så er der translokation, og den kromosomfejl, den skyldes, at kromosom 21, eller en del af kromosomen, har sat sig fast på det andet. For det meste, så er det nummer 14, de sætter sig fast på. Translokation kan godt være arveligt. Det kan godt være arveligt. Så er der mosaik. Der er en blanding af almindelige celler og celler med trisomi 21. Altså en mosaik af celler. Det vil sige, at man har nogle med og nogle uden. Så det er derfor, det hedder mosaik. Og ved den form for Downs syndrom kan der være færre symptomer på Downs syndrom. Altså det vil sige, at de symptomer, der viser sig ved, de har mere sammensatte øjne, forskellige ører osv., de er ikke så udbredt så tydelige ved den form for Downs syndrom. Og den form, den er ikke arvelig. Og nogle af kendetegnene ved Downs syndrom, det er, at de har et bredt ansigt, et fladt baghoved og lavt siddende ører, en bred nakke og en høj gan. Og det er så kun nogle af kendetegnene ved Downs syndrom. Folk med Downs syndrom, de kan have flere eller færre kendetegn. Man skal have minimum 5 til 12 af kendetegnene, for at man kan diagnostisere, at det er Downs syndrom. Har man under det, jamen, så er det ikke Downs syndrom, man har. Men der findes ikke grader af Downs syndrom. Så det vil sige, enten så har man det, eller så har man det ikke. Man kan ikke have noget midt imellem, at man har lidt Downs syndrom. Så det er lidt om Downs syndrom, hvad det skyldes. Det vil så sige, at der findes 3 former for kromosomfejl, og det var så trisomi 21, og det er de fleste, der har det. Translokation, det er godt 4%, og mosaik, det er cirka 1% af børn, der bliver født med Downs syndrom. Så har der så lige været i TV2-nyhederne her til morgen, at sidste år blev der født 21 børn med Downs syndrom, hvorimod før der blev indført, at man kunne få taget prøver for, om man havde et barn med Downs syndrom, blev der født cirka 60 børn i året. Så der må man sige, at der har videnskaben gjort en forskel. Så det bliver spændende at se, om der ude i fremtiden så overhovedet ikke bliver født nogen med Downs syndrom. For nu kan man gå ind og få fjernet sit foster, hvis man ikke ønsker det. Og det var så lidt om Downs syndrom. Ja.